Godmorgen, Aarhus. Vores kære elev, han har jo altid haft problemer med at stå op om morgenen. Så nu er han simpelthen flyttet ind i min lejlighed, og det er simpelthen bare drengehyggeligt. Det er fantastisk. Udover selvfølgelig, hvis jeg sætter C.V. Jørgensen på, så vil KB godt nok hellere høre Akvar. Jeg forstår ikke hvorfor. Men forleden dag, der sad vi og hyggede ind over bordet, spiste fordoven har med kartofler, og så siger KB lige pludselig blåmuslinger. Og det kan jeg godt følge ham i, fordi selvfølgelig blåmuslinger, verdensklasse. Derfor har vi nu kørt ind om onsdag en ekstra tilbud. Blåmuslinger, 50 kroner for 2 kilo. Og alle skal være med på at spise fisk. Det er ikke kun weekenden, at man lige skal kredse om sig selv. Så derfor har vi fantastiske tilbud. Mandag, 1 kilo fars, 40 kroner. Så har vi også tirsdag, mørksøjfilet, 500 gram, 49,5. SU-fisken kalder vi den. Studenten kan være med. Så har vi onsdag engang også blåmuslinger, 2 kilo til en 50'er. Og så har vi ud over det også dagens fisk, som bliver valgt hver evig eneste onsdag. Ny fisk til en simpel sum af 79,5 pund. Og så husk for guds skyld hver torsdag, stjerneskud 69 kroner stykke. Så har man altså været hele ugen igennem, og så er man klar til at skyde den maks af i weekenden. Ses vi? Ja tak!